Yes, godmorgen og velkommen til den her vlog. Det er tirsdag i dag, og jeg er lige i gang med at gøre mig klar til dagen. Jeg skal møde i skole her ved 12-tiden, men jeg har tænkt mig at tage ind til byen og finde en lille park og sidde og læse lidt i, fordi jeg har en del lektier, jeg skal have læst. Jeg er nemlig blevet ret stor fan af at ligge og læse, når det sådan er godt vejr udenfor. Og senere i dag skal jeg mødes med Anna. Det er næsten blevet til hver dag, vi gør det, så det skal jeg også igen i dag. Så det er bare hyggeligt. Min kæreste, han tog tidligt afsted her i morges, fordi han skulle løbe noget maraton faktisk. Det er jeg lidt spændt på. Han har løbet det, der hedder ultramaraton før. Jeg mener, det er omkring 70 km eller sådan noget. I dag var det så bare et helt normalt maraton. Det er ikke fordi, han sådan løber til daglig og sådan løbetræner og sådan noget. Jeg tror bare, han kan bare godt lide en udfordring, så det tilmelder han sig nogle gange. Jeg skal nemlig have taget nogle billeder sammen med Anna senere i dag, så altså normalt så plejer jeg faktisk lidt at prøve at være ligeglad med min urenhed og bare sådan... Altså... Ja, men... Ikke i dag, der kan vi altså godt lige bare lige for billedernes skyld. Man kan stadig se det, og det gør ikke noget. Det er sådan, jeg ser ud lige nu, og det er også fint nok. Jeg skal også lige nå at spise en bolle, inden jeg går, tænker jeg. Jeg bagte nogle ret lækre boller i går morges, så den vil jeg også gerne have lidt af i dag. En ny ting, jeg er begyndt at bruge, det er den her fra Youngblood. Det er faktisk en, jeg har haft sådan virkelig lang tid. Jeg har ikke rigtig brugt det. Det er sådan noget, der står Mineral Radiance og i Found Sundance. Sådan der. Den kan jeg bare meget godt lide at bruge, nu når min farve er ved at forsvinde. Eller den er stort set væk, faktisk. Det er i hvert fald bare sådan en her, som jeg bare sådan kører lidt rundt, og så kommer den bare lige lidt på kinderne, bare lige for at give en lille smule glød. Og farve til ansigtet. Det kan jeg godt lide. Så det er egentlig bare det, jeg gør på tiden. Jeg slutter selvfølgelig af med den her Rose Water Spray fra Trumborg. Den elsker jeg seriøst at bruge. Altså sådan, jeg føler virkelig det der step, jeg bare sådan elsker hver morgen. Skal jeg bare lige have mig noget morgenmad her, inden jeg går? Det er de her boller, som jeg bagte i går, og de er altså blevet ret gode. Så der tænker jeg lige at tage en af dem nu. Så er det bare lige, hvad jeg vil have på min bolle her. Jeg tror faktisk bare, jeg går med noget af det her smørbar her. Faktisk har jeg aldrig været så god til smør, men jeg synes virkelig, at det her det smager meget bedre end sådan rigtig smør. Altså jeg har sagt, at jeg kunne spise smør førhen, men det her, det synes jeg sådan faktisk decideret lækkert. Jeg tror faktisk lige, at jeg henter honningen. Så det her, det kommer jeg bare lige hurtigt ovenpå, bare meget lidt. Kan jeg vide, om jeg egentlig lige skal tage en trøje ind under den her? Jeg tror faktisk, jeg bliver nødt til, når det er her for morgenen af. Jeg vil lige have noget parfume på. Så er jeg klar. Tror jeg. Jeg skal lige se, om jeg har det hele, og så vil jeg gå. Så vil jeg lige sætte lidt musik i ørerne, og så vil jeg egentlig bare lige cykle afsted. Så er jeg kommet frem, og jeg håber lidt, at græsset er noget at blive tørt for dukken, så jeg kan ligge der på et lille tæppe, jeg har med. Der er seriøst så smukt her. Lige på sær. Prøv lige at se, hvor smukt her. Og det er slet ikke lige så sådan, jeg synes, Kongens Have, det kan godt blive sådan lidt sådan overbemandet, eller sådan, altså sådan, man kan ikke sådan få lige så meget fred til at læse og sådan noget. Så det her, det var et mega godt sted til det. Det er jo vanvittigt smukt. Altså virkelig en perle i København, det her.
græsset var fuldstændig vådt derovre, så jeg prøver lige at kigge herover, hvis ikke at det er tørt der, så må jeg bare sætte mig på en bænk, tænker jeg. Men det var sådan lidt en dårlig sådan holdning at sidde i og læse, føler jeg, når jeg skal skrive noter på computer og sådan noget. Så jeg sætter mig bare her, i stedet for at ligge derude på græsset. Det er ellers mega, mega, mega fedt. Men det kan være, at jeg kan rykke lige om lidt, når solen de lige har stået lidt længere tid. Det hedder Det Kongelige Biblioteks Have. Det ligger lige mellem Det Kongelige, eller sådan hovedbiblioteket, Den Sorte Diamant, og Christiansborg, som faktisk ligger lige inde bag der. Det er meget mere stille, føler jeg, og det er også meget mindre end Kongens Have. Der er ikke... Der er faktisk bare ro hele dagen, føler jeg. Det er sådan her, folk de kommer og ligger og slapper af eller læser og alle sådan nogle ting. Og det var mega fedt, synes jeg, at man også har sådan en mulighed i København at gå til sådan en lille park, hvor der bare er forholdsvis sådan fred. Så det er mega lækkert. Så jeg vil lige tage mine bøger frem, og så vil jeg faktisk bare begynde at læse, fordi jeg virkelig, virkelig meget skal læse. Har jeg siddet der i godt og vel rigtig lang tid nu, og har lige låst min cykel op. Jeg tænker lige at finde mig en kaffe, inden jeg tager mod skolen, fordi det kunne jeg virkelig godt bruge lige nu. Og så vil jeg egentlig bare gå til undervisning, og så tænker jeg, at vi snakkes ved, sådan, efter jeg har været til undervisning. Nå, jeg har fået fri fra skole, og Anna har lige skrevet, at hun er helt smadret efter sin arbejdsdag, hvilket selvfølgelig er helt forståeligt. Så hun kan ikke lige mødes i dag alligevel, så jeg tænker lige, at jeg prøver bare lige at skyde lidt billeder selv. Så lige nu går jeg bare sådan lige og kigger lidt. Lige nu er jeg i Kongens Have. Jeg gad godt finde en sidegade eller et eller andet, og ja, jeg spiser lige en bolle. Så fik jeg lige skudt lidt billeder over ved det der springvand. Jeg synes faktisk, det blev ret godt. Og så tænker jeg også lige at skyde lidt ved den der. Og så se om jeg kan bruge det. Jeg prøver bare at være lidt kreativ. Så er jeg her igen, og tænker lige at skyde lidt billeder her. Og så tænker jeg, at det er det for i dag, og så vil jeg cykle hjemme af bagefter. Så er jeg kommet hjem, og jeg er faktisk i gang med at lave noget aftensmad. Og jeg tænker også bare, at jeg skal sætte en tøjvask over her til aften. Og så er det egentlig bare det for i dag. Så jeg tænker bare at slutte vloggen af her. Tak fordi I så med, og jeg håber vi ses i min næste video, og I må have en fantastisk dag. Hej!